Godmorgen, Pede. Godmorgen, min ven. Jeg er tilbage. Du er tilbage. Vi har ikke set hinanden i 3 uger. Det er forfærdeligt. Jeg sagde for savnet dig. Ja, lige måde. Du har bare ligget i alkoholspritlag nede i den mexicanske golf. Ja. Fuldstændig. Vi er tilbage. Endelig sker det. Der har været meget fløjten frem og tilbage. Der har været den ene at spille kostbar, den anden at spille kostbar. Nu sker det. Risgaard og Benson, de laver en YouTube sammen. Det bliver sindssygt. Det lyder som revisionsfirma. Risgaard og Benson. I dag, der skal vi med fattigmandsfærgen. Vi skal ikke flyve med vandflyvende svær, Anders. Ej, jeg ved det godt. Ja, jeg ved det godt, det er skidt. Jeg fik en mail fra hende der, Greta Thunberg. Hun synes sgu ikke, det var fedt. Ej, det gjorde jeg ikke. Er det ikke lige om lidt, vi skal derned, hva'? Vi er faktisk fucking travlt. Lad os komme afsted. Kører igen den her. Vi kører heller ikke Clio, kan jeg se. Kører nej, igen. Ja, den kører igen. Der er stadigvæk, men der er ikke rysten længere, og lyset virker. Det her, det er jo en ultra rare edition sports car. På sidespejlet sådan den her, det er faktisk ret svært. Ibrahima skal lige have kredit for det, at han sørger for det. Til dig selv her, ja. Jeg skal over træne med The Vanilla Gorilla. Så skal der altså benzin på tanken. Vi er i pendulfart på vej mod Norse CrossFit. Og i dag er sådan lidt en special Gains episode, fordi Gains handler det om mig. Det er jo mig, der er i fokus, Anders. Ja, det lærer. Men som sagt, det er en speciel episode i dag, hvor vi har Dan Risgaard indover. Og det er jo nok en mulighed, jeg ikke kunne sige nej til. Men fremover, så kommer vi tilbage til det her med, at vi laver en måling på mig. Vi ser min udvikling. Der kommer tips og tricks i forhold til træningsperiodisering, som vi kommer mere ind på. Det kommer vi også ind på i dag, men det bliver dagens tilgang. Ej, Peter, for satan, mand! Masseparkering er næsten 2,5 km fra, hvor vi rent faktisk ind, jo. Så det er da bare super godt, Peter. Tingene er låst. Har jeg hovedet taget nøglen med ud? Der står derinde. Jeg har fået en sms. Jeg tror måske, det er fra ham. Nej, det er ikke ham. Hvad? Hvor kæft, kan du passe jeans? Der må der være stræk i, så. Min ven. Ah, godt at se dig. Du lever på fæng, har du ikke? Jo. Det er derfor, han er så brun. Kom lige og se. Old man cranking. Old man cranking. Åh, shit. Og champ. Godt at se dig. Jeg tror, Morten han skal også stå og løfte. Nu ved jeg ikke, hvor han er endelig nu. Ja. Morten han er også. Han skal også. Det gør klip, det gør. Det gør, vi lige fanger dig. Det er din bil. Det er min bil. Det går godt for PC forretning. Det er okay. Ja. Fordi jeg lige var der, så hørte du, så sagde Morten, de lige skrædder det igen, sagde sådan. Ja. What? Det er en sød numse, han har fået. Ja. Meget blevet. Han er sgu blevet jacked nok. Det er lidt irriterende, faktisk. Det begynder, han er blevet stærk. Jamen, vi har fået sat os her i sofaerne i Norge. Dagens program. Har vi lige snakket lidt om, hvad det skal være? Hvad vi skal træne i dag? Ja, vi skal træne i dag. Vi tager en lille snak her. Jeg har nogle spørgsmål til dig. Du har lige luftet, at du har nogle ting til mig. Ja. Altså lidt, du lige skal sige. Jeg, lidt, jeg har forberedt noget til dig. Ja. Ja. Lidt bange. Men så tager vi en god træning bagefter. Hvor vi lige tager en snak om din tilgang til det, og hvad du har ændret osv. I forhold til, der er sket nogle ting her, fornemmer jeg. Ja, ja. Ja, ja. Helt sikkert. Det går vi dybt med. Jeg beholder min jakke på under hele interviewet, og faktisk også mens vi træner, fordi at, der er altså 31 kilo til forskel her. Kan du gøre noget med vinkel, Anders? Eller jeg har lige ramt i 120, ikke? Ja. Og så 2 dage senere, ikke? 119,1, så er bare sådan, what? Ja. Så det er sådan, vi kører. Ja, så det er fucked up, det der. Og du havde den i nogle dage, ikke? Altså 120, ikke? Jo, men ja. Så kom jeg hjem, og så jeg ligesom, du ved, jeg har sådan en sheet, og så sådan, okay, måske kan jeg vide, om det var jetlag, eller noget væske eller noget, så sådan, det var. Jeg er tilbage. I morges var jeg også 120 igen. Okay. Ja. Okay. Ja, 120. 89. 120. Nu kommer det, jeg har forberedt. Okay. Så, back in the day. Lang tid før Peter Benson han kendte til mig, der kendte jeg til dig. Okay. Jeg har, kan du huske, jeg har sponsoreret Bodylab. Må jeg nævne det? Ja, det må jeg godt. Kan du huske Jim Nordic? Der er ikke nogen. Ja. Det har jeg ikke noget med at gøre længere, jo. Det havde du? Ja, det havde jeg. Jeg så videoer med dig, back in the day. Du aner ikke, hvem jeg var. Du er shoppet i Degrofa. Ja. Du havde en træning om morgenen med en klient, som du har haft i mange år, tror jeg. I lavede noget brystpres med nogle håndvægte, nogle technogym. I træning i Fitness World, går ud fra. Ja. Altså, jeg har fulgt dig lang tid. Lang længere tid, end du for mig. Okay. Jeg har fulgt med, og jeg har set. Jeg så dig, og så tænkte, han har fat i noget, ham der. Ja. Han har fat i noget. Og så var min indre bodybuilder, min høj volume failure, som jeg var meget fan af i starten, var sådan, jeg synes ikke, han træner hårdt nok. Nej. Og så blev jeg klogere.
Får du det her med? Det er altså de tunge drenge, der sidder og siger det her, ikke? Men, jeg helt okay. Nej, det mener jeg. Det mener jeg. Og, jeg var sådan, og i starten der var sådan, fuck man, og du ved, fordi når jeg er i centeret, så er det sådan, fucking, jeg træner nogle gange sådan lidt med aggression og sådan lidt. Jeg elsker at træne hårdt, jeg elsker at bare save mig selv. Mm. Og som jeg fandt ud af med tiden, altså så man bliver klogere, ikke også, hvordan at programmering jo mere handler om, altså du kan jo have set papir, hvor du tænker, hvad er det her? Og så går man ind, og så er man ødelagt. Ja. Fordi det er programmeret rigtigt, pausen er rigtigt. Fire øvelser på. Ja, ja. Fire øvelser, hvad er det her? Hvad kan det? Altså, det kan ikke gøre noget. Og jeg havde lige en firat herude fra en klient, ikke, som får et program, hvor han siger, det er alt for simpelt. Ja. Og så træner han det, og så overholder han tempoet og så videre, ja. Og så er han helt smadret. Ja. Og det var det, som du blandt andet var en af dem, som gjorde, jeg fik øjnene op for vigtigheden af programmering, frem for bare, hvor meget du saver dig selv i de øvelser, du kører. Okay. Og det der er 100%. 100%. Og jeg har taget PT-uddannelse, og jeg læser hele tiden, du ved, masser. Jeg prøver virkelig at følge med hele tiden, ikke? Ja. Men det, jeg bliver nødt til at give credit, where credit is due. Altså, nu får jeg lidt ligesom Anders, når jeg roser ham, ikke? Jeg bliver sådan lidt sådan, jeg kan slet ikke, jeg skal lige... Det er sgu rigtigt, det er sgu rigtigt. Det gør jo en gammel mand her, en gammel fitnessmand, meget glad og stolt. Det er og fedt du siger det, ikke? Altså der er nogle mennesker der kommer til at der er nogen, altså vi har sådan lidt, vi kan lidt svært ved at rose hinanden herhjemme i Danmark. Den tror jeg den er sådan lidt og at du så går frem og siger det her, det synes jeg det er. Har du lomsøklæder med, Anders? Åh. Det er tungen. Nej, men hvor er det? Og det er sgu rigtigt, fordi jeg tror også der er for mange som har. De tror, at det tager noget fra deres ego af at rose andre. Ja. De tror, at når du roser andre, så sætter de sig selv under personen. Og jeg ser det slet ikke sådan. Jeg ser det sådan, at jeg roser selvfølgelig kun, hvis jeg mener det. Ja. Man skal også passe på, hvis man roser hele tiden, så tager folk det ikke seriøst. Så bliver lidt så derfor ved jeg, at når jeg siger det til dig lige nu, så er det sådan, okay, fuck man, så ved du, at jeg mener. Jeg tager det også. Altså, det er... Ja. Så det er fandme fedt. Fantastisk. Jamen, skal vi prøve at glide lidt over i din tilgang til træning? Ja, okay, sådan helt lavpraktisk. Så meget, man nu kan gøre det lavpraktisk, ikke? Altså, jo. Ja. Okay, så tingene ændrer sig også over tiden. Altså det gør det virkelig, og jeg er også blevet klogere, så man får flere... Nu er jeg for eksempel ude i det, der hedder Nordic, og der er nogle virkelig kloge gutter, og jeg lærer lidt der. Mm. Og så er det sådan, de fysioterapeuter, de er dygtige. Ja. Men samtidig coacher jeg også styrkeløfter, og så er der også noget, man skal noget power på og så videre. Ikke? Det sådan, og det hedder Ren Powerlifting, dit nye team der? Jeg har, min virksomhed hedder Ren Fitness, så har jeg Ren Bodybuilding, Ren Powerlifting. Ja. Det er alt sammen det samme, ikke? Men det... Og bare lige for at sige ren, nu afbryder jeg igen, men det er fordi, det er ret vigtigt for dig at få med det her. Du er jo ren, ren atlet, 100% ren atlet, og går meget ind for det her, og har kun atleter, der er ren at stille op til. Der er kun folk, der er naturlige, de skriver faktisk under, og de har en kontrakt. Jeg har også før måtte smide folk af teamet, simpelthen fordi jeg har oplevet, at de måske ikke var helt så rene, som jeg troede, de var. Ja. Og det har altid været min sag. Min sag har altid været at være forkæmper for naturlig bodybuilding. Ja. Og jeg synes, at naturlig bodybuilding er det fedeste i verden, fordi det er så simpelt. Men jeg ved også at du ikke ser ned på enhanced athletes. Ja, det gør jeg ikke. Nej. Det gjorde jeg før. Det er vigtigt for, fordi man kan hurtigt blive sådan lidt sort, men jeg ved, at du ikke ser ned på det. Jeg vælger 100% den lejr, der hedder naturlige atleter. det er mit speciale, det er det, jeg er god til. Jeg er god til at lære folk, okay, hvis du er naturlig, hvordan får du mest muligt ud af din genetik, og hvordan bliver du god? Men jeg har kammerater, som også kan bruge af det. Og før i tiden var jeg meget anti, fordi jeg tror bare, jeg var ung, og jeg tror bare, jeg var bare så passioneret omkring naturlig bodybuilding. Ja. Men det, der sker, det er løbende, at man finder også ud af, ved du hvad? Måske bliver også lidt vred. Jeg var lidt vred, også fordi jeg modtog mange. Der var rigtig mange haters. Altså, du kan kigge på Ibsen, og så kan du gange det med 100, hvor mange haters jeg har haft. Ja. Og du er også tungere og større og syner mere i billedet, ikke? Det er jo det, og ved du hvad, det er faktisk, jeg synes, det er fint. Altså, det har jo, jeg kan jo godt lide, at folk er skeptiske. I virkeligheden er det en god ting, at jeg har haters på, når jeg er stor, fordi folk er skeptiske. Ja. Det er sgu en god ting. Altså, du skal sgu ikke tro på alting, du ser. Mm-hmm. Men jeg har altid været forkæmper for også, at når der er talenter derude, jeg har også Christoffer og Niklas, nogle store gutter, som selv oplever og får beskyldt at tage krutter i. Altså, hvor at... Og det er jo et eller andet sted bare det største kompliment, man kan få. Det er det største kompliment, du kan få. Det er fantastisk, ikke? Altså, men samtidig så er det også sådan nedværdigende på en eller anden måde. Altså, de tror, man er en person, der kunne... Det er i hvert fald at se igennem fingre med ens hårde arbejde, ikke? Præcis. Det er lidt ærgerligt. Men jeg har altid været forkæmper for det, og jeg synes... Samtidig så er jeg også mega fan af Fed Heath og Ronnie Coleman og Arnold Schwarzenegger, og jeg har også kammerater, som også skal bruge af stivide, og ved du hvad, det må de selv om, og det er helt okay. Ja. Jeg giver dem stadigvæk store bamsekrammer, når jeg ser dem og knuckles, ikke? Altså, så det er mere et valg af, det er en personlig præference, hvad ved man. Man skal bare sørge for, hvis man tager krudt, stå ved det. Mm. Hvis du er naturlig, stå ved det. Ja. Der er ikke noget selv en falsk pakke, ikke? Altså, hvor du siger, at du er naturlig, og så kan bare, altså, så er du sovset ind, ikke? Altså, det sætter falske forhåbninger til den bruger, der nu vælger at sige, at jeg køber program af vedkommende her, fordi han ser ud, som han gør, så må jeg også komme derop af, eller i hvert fald derhenne, ikke? For, med hans tilgang. Sådan nogenlunde, men hvordan
beviser du over for dine følgere, at du er, nu, jeg ved det godt, så derfor jeg lægger lidt op til dig, over for dem, at du er naturlig? Jeg tror, for mig set, så har jeg, jeg bruger ikke så meget energi på at bevise det over for folk nu, fordi... Nej. Couldn't care less. Men får du ikke også taget blod, eller hvordan er det? Jo. Ja, så, det er noget, der må man ikke lige source op til... Det, der er vigtigt, det er, at for eksempel så alle mine atleter og jeg selv, så er der sikkert nogle stoffer i, som man ikke kan se, men det er i hvert fald at gøre noget og sige, okay, men vi donerer blod, så der er helt sikkert også nogle ting, der vil kunne ses, og der gør, at man ikke må donere blod. Ikke? Konkurrerer kun faktisk, jeg har faktisk helt udelukket alle andre konkurrencer, så mine atleter og jeg konkurrerer kun i testet forbund. Mm. Så selvom jeg finder ud af, at jeg vil rigtig gerne stille op i newcomers, fordi det kan være, der er en fed prize money eller et eller andet, så gør jeg det ikke. Det er simpelthen, jeg har simpelthen taget valg at sige, at jeg støtter op om det, jeg finder af. Så jeg konkurrerer kun, hvor der er løgndetektortest, der er urinprøve til de store shows, også blodprøve. Ja. Og så har jeg bare altid prædiket omkring, jamen, hvorfor det er, jeg gør, som jeg gør. Jeg tror, jeg har sat folk ind i processen nok til, at jeg tror, at de er stille og roligt. Der er i hvert fald flere og flere, som måske tror, okay, måske er den god nok. Ikke? Ja, fordi jeg vækstede eksponentielt, da jeg ramte puberteten. Ikke? Ja. Og jeg kan da også godt mærke, at jeg skulle da også stagnere lidt nu. Altså, det går fremad, men det er meget langsomt. Men det går ikke feel heat fremad? Slet ikke, og slet ikke som det gjorde, hvor jeg var 20-21-22. Der var jeg vitterligt sådan selv. Hold da kæft, det går godt det her. Altså. Og så er der nogen, der sidder og tænker, jamen så fik du bare krudt dengang. Men så er det sådan, at du stiller faktisk op i 2014, ja. Hvor der er polygraftest, hvor man skal gå 7 år tilbage som naturligt. Ja. Så medmindre jeg tog krudt, der var 12. Ja, og der har du ikke engang hår på pillerne, vel? Nej, det er ikke, der var 19. Det er noget dårligt krudt, du har fået. Vi skal faktisk snakke om en tilgang. Nu kørte jeg bare lige ud af en helt anden tangent der. Okay. Jeg skal bare ikke have mere koffein. Du får masser af footage, det er helt sikkert. Ja. Så må du klippe i det, hvis der er for meget lort. Der er en podcast her. Der er en podcast. Det er det virkelig. Jamen, jeg vidste godt, det ville blive. Din tilgang, mate. Ja. Okay, ja. Så. En tilgang. Jeg får en klient ind. Ja. Går ud fra, det må sådan en case, og klienten vil gerne blive mere muskuløs, måske. Ja, godt udgangspunkt, ja. Jeg kigger på, hvad er klienten udgangspunkt? Hvor meget laver klienten i forvejen? Og så kigger jeg på nogle helt konkrete ting. Hvordan bevæger deres skulderblade sig? Mm. Hvordan bevæger de sig, når de laver presøvelser? Når de laver trækøvelser? Kan de hip hinge? Hoftehængsel? Hvordan er deres bevægelighed i anklerne? Sådan nogle ting. Så jeg finder ud af... Du screener dem sådan? Jeg screener dem, ikke? Og jeg finder ud af, helt fra starten af, hvor tæt kan jeg få dem på the big three? Mm. Jeg er sindssygt tilhænger af de tre store, men det behøver ikke være de tre store. Det kan også være en hack squat. Det er også en squat, ikke? Men jeg vil gerne give dem et løft, hvor du kan track fremskridt på. Noget, hvor du kan microloade over tid. I starten er det fuldstændig irrelevant at microloade. Du skal bare have dem i gang med at træne og have progression, men jeg vil gerne give dem nogle løft, hvor de ligesom kan lave fremskridt på, ikke? Det er målbart. Ja, noget målbart. Det er håndterbart, ja. Det kunne nemlig være en vækstangsøvelse, ikke? Jo. Så men simpelthen finde ud af, okay, hvad du skal have en øvelse til forlår, som du kan presse dig selv i, du kan lave progression i en. Ind til hoften. Måske kan du ikke hip hinge, så kører vi en anden en round back hip extension, men jeg finder simpelthen ud af, hvilke øvelser kan den her person virkelig træne hårdt i. Mm. Og det næste er så, hvilke øvelser skal personen så have som accessory, der kan forbedre deres bevægelsesmønster og deres bevægelighed, så de kan komme til måske en back squat eller en dødløft eller en bank press, ikke? Ja. Så det ultimative for mig er at få dem til at træne som atleter. Mm. Og det er også her fra Danmark. Mm. Jeg har mange, som aldrig kommer til at lave en back squat, fordi de ikke har lyst. Men jeg spørger dem, kunne du tænke dig, at vi prøver? Mm. Men mit mål er, at de skal gå herfra og så kunne lave alle øvelser smertefrit. Mm. Og synes, at træning er sjovt. Ja. Og de fleste kommer kun til det, hvis de føler, at de er god til et eller andet. Ja. Og træningsglæde og træningskontinuerlighed og så videre, det handler om, at du skal fandme føle, det du laver er fedt. Ja. Og at du er god til det. Så jeg finder altid noget, de er gode til. Og så kan de save sig selv med det. Og så kan vi stille og roligt med accessory-arbejdet gøre dem mere bevægelige, så vi kan introducere nye, mere svære øvelser. Ja. Og til sidst så bliver de sådan, kan man sige, komplette. Ja. De kan bevæge sig, de kan lave alle øvelser, ikke? Ja. Jeg elsker den tilgang, så det handler mere om bevægelighed. Det handler mere om at kunne træne noget, du synes er fedt, og du skal kunne træne hårdt. Og så laver man accessory-kørelser og sådan noget til sidst, ikke? Ja, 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 ja. Og det er min tilgang. Hvad skal ske i dag, mate? Vi skal prøve mit nye træningsprogram. Jeg er selv meget ude af min comfort zone. Jeg kører næsten full body hver dag. Ja, 50, og det er faktisk også, nu afbryder jeg dig, det er min tur til at afbryde. Ja. Men det er noget, som også, jeg ved ikke, hvor du har det fra, men jeg ved, at der er mange af de her 3DMJ-drenge, der er begyndt at gøre det, ikke? Altså, fordi man kan akkumulere mere volumen over tid, ikke? Præcis. Så det er lidt det, der er tanken. Så mit mål er bare, jeg er ligeglad med mit træningssplit. Træningssplit er ligegyldigt. Det handler om bare, hvor meget arbejde laver du på ugentlig basis. Ja. Og så passer du det arbejde ind til din liv.
Papadal er klar. Vi er klar. Vi starter ud med sumo-dødløft. Sumo-dødløft. Som du er lidt af en connoisseur indenfor, vil jeg kalde det. Jeg har T-Rex arm, så når jeg laver konventionel dødløft, så er jeg... Jamen, de er ret kort. Altså, kan du... tørre dig selv? Kan jeg faktisk ikke, det er for kort. Det er bare altid at kaste på. Vi skal lige ud af... Hun hjælper mig med ting. Hun er mere hjælpende end mig. Nå, sumo-dødløft er rigtig, rigtig fed, fordi du får lov til at bruge din quads lidt mere. Og vi bruger vores udadroterende muskler i ballerne. Man skal lave lidt mere, man skal presse mere ud af, når man laver sumo dødløft. Man står lidt bredere end i en konventionel, så der er lidt større krav til hoftemobilitet. Så det vi gør, det er, når vi skal varme op til sumo dødløft, så er lidt mere omfattende. Mm. Og Peter er vant til at lave konventionel, så jeg viser ham bare lige, hvad jeg plejer at gøre, der sådan plejer at fungere rimelig hurtigt. Vi har lavet nogle leg swings, hvor vi kører fremad, vi har nogle, hvor vi kører ud af. Og nu kører vi det, der hedder Cossack squats. Så vi prøver ligesom at... Vi har tre punkter i foden. Vores trædepuder her. Ved store tå, ved lille tå, og så har vi hælen. De tre punkter skal tage fat i gulvet. Og så kører vi bare fra højre til venstre. Hvor vi ligesom kan mærke, at det strækker i abdukterne. I lysken, alting gør ondt. Og målet er ligesom, at... Når det her bliver behageligt... Ja. Først når det her bliver behageligt, så er vi klar. Ja. Så i morgen er vi klar. Ja. Hold nu kæft. Du er en flexy motherfucker, Peter. Ja, det er okay. Min venstre sidder bedre end min højre, kammerat. Så kan du mærke, når du kommer op, så kan du mærke, at... Så prøver du at skrue fødderne ud af. Ja. Så strækker du dine ben. Og så laver du posterior tilt, så klemmer du. Og så benene helt straks. Ja. Så vil du kunne mærke, at det strækker måske lidt i lysken. Ja. Ja. God point der. Så før du må gå i gang med at sumo dødløft, så skal du være sikker på, at du overhovedet kan komme i lockout-position. Giver mening. Og det her, det er lockout-position. Når der er mange, der har problemer med at have benene strakt i toppen af en sumo dødløft, det er simpelthen fordi, de er for tight her. God point. Så jeg kan godt lige lave iso holds, hvor jeg står cirka den stand, jeg vil sumo i. Tager fat i gulvet. Jeg udadroterer. Ja. Jeg laver abduktion, så jeg presser ud af. Ja. Strækker knæledet. Skyder hoften frem. Og så er det bare stræk. Ja. Og så skal du lede efter den der følelse af, at ballen den er tæt på at krampe. Ja. Ligesom med Eugene snakker om, ja, ja. Så skal du bare iso holds 3 sekunder, hvor du bare lige klemmer til. Squeezer, og så slapper af. Slapper af hele vejen ned. Og igen, alle tingene. Ja. Ja, to mere af dem. Man kan godt mærke, at det bliver lidt mere komfortabelt for hver gang. Ja. Og igen, tag fat i gulvet, skrue ud af. Ja. Stræk benene, hoften frem. Så spænder vi. Grunden til, at jeg starter med det er fordi Peter, han er pisse dygtig til at træne. Så jeg behøver ikke at lære ham, han skal have neutral ryg. Jeg behøver ikke at lære ham, han skal hip hinge. Altså, han skal bøje hoften og ikke i ryggen. Så det er mere de her hofteting, fordi han er ikke vant til at stå så bredt. Så vi starter faktisk med slutningen af løftet. Ja. Som er her i lockout-positionen. Så i stedet for at starte med, hvad man skal gøre i bunden, så starter med, hvad skal vi gøre i toppen. Og så bestræber vi os efter hver gentagelse, skal føles lige så godt, som det gjorde der. Mm. Så du ved, du skruer ud af, du kommer op, du spænder. Ja. Den der sammentrækning i ballerne, og du er neutral, der skal du ligesom lede efter i sumoen. Ja. Før vi overhovedet begynder at arbejde med, hvor tæt skal vi til stangen osv. Ja. God pointe. Mm. Rigtig god pointe. Mm. Ja. Du kunne blive en god personlig træner, tror jeg faktisk. Altså, du er god til sådan at ramme folk på det. En dag bliver jeg nok. Ja, en dag. Så hvis jeg tager første sæt her. Vi starter med let vægt, vi arbejder stille og roligt op. Jeg kan ikke anbefale, at man begynder at tage mange kilo på, før man ligesom kan mærke, at hofterne de samarbejder. Så jeg går hen til stangen, og så skal vi finde ud af, hvor skal vi stå i forhold til stangen. Det jeg godt kan lide at gøre, det er, at vi skal placere os så tæt til stangen som muligt, men nede i knæ. Så hvis vi kommer hen til stangen og finder kontakten til stangen, når vi er nede i knæ. Det tillader os, det er, at når vi kommer ned i knæ, så skubber vi ikke stangen væk. Så hvis jeg havde fundet positionen med strakte ben med kontakt til stangen. Så havde du. Så når jeg så skal komme ned i knæ, så vil jeg skubbe stangen væk. Mm. Så startpositionen, den finder du i den position, du gerne vil være i, når du starter løftet. Og det vigtigste nu her, det er, at du skal få fat med dine fødder. Så du trykker store tå, lille tå, hæl i gulvet, skruer ud af. Og når du kommer ned til stangen, skal du forestille dig, at du skal ramme med nosserne oven på stangen. Mm. I konventionel, der skal nosserne den vej. Så skal jeg skal bare hernede, så er den der, ikke? Bare... Altså, 31, ikke? Så hvis du har for lange nosser, så må du vikle dem rundt om stangen, eller, så de ikke rammer gulvet. Og så kører vi stille og roligt nedad. Som jeg kan se her, jeg er slet ikke mobil nok til at komme i position lige nu. Så det jeg gør, så kører jeg bare stille og roligt ned. Tager gentagelser. Og når jeg kan mærke, alright, nu begynder det. Føles lidt mere behageligt. Trækker jeg slacken. Presser ud af. Skyder hoften frem. Hoften tilbage. Ud af i knæ. Ud af hoft. Så alt, der involverer knæene, det er mere ud af, end det nedad. Ja. Starter med at stå centreret, så du ligesom ved, at du har
bund rundt pikkemanden midtstang. Ja. Og så holder du pikkemanden midtstang, når du går ud. Så ikke lader den følge med over, hvis det bliver akavet. Den bliver, ja. Kommer ud der. Og måske tager den lidt mere ud af. Ja. Så det du ser nu, det er, hvis I ser fra siden, så er hans knæ lidt foran stangen. Så hvis du kan få mere tyngde, bukker lidt forover. Hvorfor ja? Ja, sådan der. Stangen lidt tættere til det. Ja. Hvor skal jeg fat den her? Du holder bare lige ned for skulderbredde. Ja. Yes. Så det du prøver på nu her, det er, når du skal initiere bevægelsen, så skal du nærmere tænke, lægge lidt vægt i hælen, ja. Og du skal presse ud af knæ. Ja. Så aktiverer du din lats, presser ud af, hoften frem. Yes. Jo, jeg mærker noget heroppe, jeg ikke har mærket i mange år. Altså. Og det var heroppe, det var ikke heroppe. Den er venstre hæng, kan vi. Det næste jeg ser, det er folk, hvis vi skal komme med nogle generelle tips, når folk laver sumo-dødløft. Næl, bevæg banen først, før I begynder at load stangen. Fordi i 9 ud af 10 tilfælde i starten, der kommer folk til at squatte den lidt op, fordi den er meget oprejst. Ja. Og så begynder de at skabe sig selv nogle vaner med at squatte den op. Det er en død løft. Vi skal have større fleksion i hoften end i knælet. Ja, det er målet. Ja. Igen et super godt point, det er, at folk de blander typisk død løft, både konventionel og sumo, sammen med en squat. Ja, helt sikkert. Det er bare to forskellige ting. Ja, den skal være hoftedominant. Ja. Så det vi gør, det er, hvis vi laver vores opvarmningssæt. Nu er Peter fucking hej til at træne. Så jeg giver ham lige sådan et quick tip, der vi kører dem med pause midt skinneben. Hvor han? Pause på midten af skinnebenet. Ja. Koncentrisk. Så på vejen. Som opvarmning. Yes. Ja. Så fordi at det er første gang, du kører det i lang tid, går ud fra, ja. Så loader over det sådan. Ja. Så sikrer vi os, at han holder stangen tæt til kroppen, og han ikke loader sin lænd, men sin baglår. Jeg gør det tit selv. Hvis jeg har en dag, hvor jeg ikke lige kan finde, den er der ikke lige, så kører jeg pause i min opvarmningssæt. Og det, der er vigtigt, det er, at i pausen, der skal du kunne mærke det i baglårene, og din underben skal være lodrette. Ja. Og hvis de ikke er det, så kan du rette til. Så det skal se sådan her ud. Yes. Og så er det røven mere tilbage, end det er fremad i knæ. Ja. Så presser du ud af, vægten i hælene. Færdiggør. Pausen lidt længere nede på skinnebenet, så er vi der. Ja. Yes. Træk stangen til dig. Og så ser jeg, der er lidt for meget knævandring, så numsen højere. Numsen højere, og så stangen til dig. Ja. Til dig. Yes. Så presser du bare ud af. Færdiggør. Hoften tilbage. Du varmer bare op af i kilo, som du ønsker. Ja, høj lige ud. Tak. Så ser vi, hvor langt vi føles ad. Ja. Nu er der 150 på. Ja. Ja. Jeg bliver jo kørt over i dag. Nu får vi at se. Men det gjorde jeg også med Ibsen, så det er vant til. Jeg ved jo godt, at du er god til det der, hvor det syrer. Der kan det være, at du er lidt mere tålmodig end jeg er. De der 8 plus, det kan vi godt lide. Ja. Det ved jeg godt. Din satan, okay. Spørgsmålet er, om vi skal have to stænger og køre over på hinanden. Det er også så intenst. Man kan så kigge hinanden lige ind i skærmen. Ja, det er hyggeligt. Hvor har vi... vi skal sidde over på hinanden, og det er herovre. Det var den bedste analogi, du kunne finde. Og Peter og jeg træner ben. To veninder på toilet og teaser. Det du gør her, det skal bare føles godt. Ja. For det giver ikke mening for mig, at du... Altså... Du skal være presset, men det giver ikke mening at presse i tronen og have lidt nyt løg. Så 190. Ja. Vi er stadig ved opvarmning. Så når jeg kører tungt, så kan jeg godt lige bare gemme så meget som muligt til topsætten. Altså. Så du primer bare lige nok til at ligesom... Altså lige, så lige, mærke det, lige præcis. Og hvis nu den der rep havde været dårlig teknik, så havde jeg taget en mere for at slutte på god teknik. Ja. Ja. Nå, jeg prøver at gå på 60. Okay. Ja. Skal du have en grøn på? Hvad siger du? Vil du have grøn eller sort? Det går da godt. Grøn kan jeg godt... det kan jeg godt klare. Grøn eller sort. Nå, jamen, der er jo nogen, der er meget... Jeg er ligeglad med, at min ligner en regnbue. Der er nogen, der meget, der skal gerne se pænt ud. Og... Jamen, der er stadigvæk noget symmetri i det her, ikke? Altså, ja, det er sådan, og så kan jeg godt lide at finde symmetrien sådan, nå, det sætter lidt. Ej, det passer. Det er fint. Det er godt. Jeg kan godt sove i nat. Det er fint.
Er det første work der? Nej, jeg tror måske godt, at jeg kommer lidt længere op. Okay. Ja, nu ser vi det, nu ser vi det. Hvad er det maks. Dødløft egentlig? 200 eller andet. Men det er konventionelt. Ja, 205 tror jeg eller sådan noget. Ikke 240 eller? Det er... Okay, cool mand. Nej, det er en gammel model den der. Den er slidt, hva'? Den er, der nej, er, det er patina, ikke? Er du sindssyg? Prøv at give den en riv. Det er løgn. Det er værre end lugtesand, det der. Nej. Er du sindssyg? Brum, du kan jo, se sveden. Det er jo ikke længere læder. Nej. Vi saver bare. Så er det, nu er det sagt. Pres ud af. Hey. Yes. Igen. Og ryg. Træk slag. To. Godt. Igen. Pres ud af. Jeg gemmer sgu. Cool. Ja. Mere på? Ja, men ah, ja. Jeg tror, det er min sidste opvarmning her. Ja. Så begynder jeg at bruge bælter og, ja. Og så videre. Jeg tror, jeg starter faktisk der, så mærker jeg lige, okay. Og så laver jeg lige... Så kan du altså mærke efter. Ja. Du var stadig godt. Ja. Ja. Jeg er blevet glad af det, jeg skal nok kalde på. Jeg tror, det er godt, du har slidt i det short der. Satan, man. Prøv lige at se nogle skænker. Så har vi lige sådan en herovre. Ja, sådan lige. Man kan lige... Der skal være plads, ikke? Det skal jeg love for. Det problem har jeg ikke lige nu, vil jeg sige. Skal du se den, når der er pump på? Jamen, er det ikke helt sygt? Altså, jeg har set Ibsens med pump på, men det der, det er jo... Ibsens er gode. Ibsen har lidt mere firkantet, end jeg har. Ja. Jeg er lang, så jeg skal have meget kød på for at få det der look, ikke? Jo. Men jeg kan godt være med på benene. Så Ibsen, han er lav, er det, vi siger. På kanten til lav, ikke? Han kan ikke gøre bedst til det hele, for fanden. Det kan han sgu ikke. Det kan han sgu ikke. Er du med bælte, eller er du uden bælte? Uden bælte. Alright. Jamen, jeg er sgu en gæld, ikke? Ja, men okay. Nej, jeg kan sige, du vejer op på det med at tage 200 kilo mere på end mig. Jeg synes, det er okay. Okay. Nu er vi færdige med opvarmning. Yes. Der var nogen, der kom lidt højere op i stigen end andre. Ja, ja. Du ender på... Jeg starter i første sæt på 32, og så ser vi. Ja, ja. 32. Jeg starter på 60. 160, som man siger indenfor. Altså, så siger man bare 60, ikke? Eller? For der er chance, fordi så tror det er 62. Ja, det er bare fordi... Ja. Jeg starter 30, og jeg starter 60. Ja, lige præcis. Og så står jeg lige her. Kører 4 gange 4. Yes. Ja, er det ikke bare det? 4x4. Hvor lang rest kører vi imellem? Jamen, vi skiftes. Det tager lang tid. Så ja. I dagens anledning. Normalt omkring 3-4 minutter. Så. Ja, cool. Fint. Skal jeg lægge for? Du kører. Jeg kører. Vi har lige en cameo med Morten i baggrunden der. Ja. Han har tilfældigvis placeret sig der. Hej Morten! Morten han laver også lidt YouTube. Det var da sjovt, at han lige pludselig skulle lave dem der, hva'? Ja, det er. Nu kører vi. Jeg kan ikke sige noget, fordi jeg har ikke mikrofon på, Anders. Jo, der sidder en på kameraet nu. Der sidder en på kameraet nu. Nu støder vi. Daniel har sat lige noget stødemusik på. Jeg har lige kørt første sæt på 160. Nu kører han 32. Åh, tak. Og det der lige skete, nu tager jeg den lige. Daniel spørger lige, tager du den lige? Det der sker, at Daniel lige har kørt en 4 reps med en rear reps in reserve på minus 2 eller sådan noget, ikke? Ja, cirka, ja. Så vi gik lidt ud over programmet. Det sker hver gang. Det sker.
Men det der, det var fucking champions mindset, det skider på. Det var sindssygt. Okay, så. Ibsen. Ibsen. Det var 4 på 62, ikke? Yes. Ibsen fisse. Okay. Så næste øvelse, det er, hvad hedder det, back extensions, hip extensions, whatever. Vi tager en røv. Vi har lavet sumodød løft, vi har lavet hip extensions, så vores røv og baglår er færdig. Nu går vi ligesom til pres for overkroppen. Vi starter ud med dumbbell shoulder press. Rep scheme 10 reps, 8 reps, 6 reps, slutter på en tung 4. Vi kører bare. Skal vi bare gå igen? For en gang. Nok. Jeg elsker, at du kører full range of motion. Og der er mange, der bare gør det i skulderpres. Det er ikke til skulderpres i hvert fald. Det er til one arm roll og brystpres. Hvad er der på her? Det er 54. 54? Ja. For 4 reps, hvad han er. Ja. Det kan jeg godt, det skal jeg. Det skal du. Ja. Okay. Så tager lige moment of silence for mig sjovt. Kom så, mate. Kom nu! Ja. Ja, kom! Ja. God tight ryk. Kom. Power. Yes. Den skal bare ud i lockout. Kom. Sidste. Kom. Ah, pas på fødderne. Ham der, han hygger sig. Nej. Så den, I laver her, hvad er det? Det er en semi-smal bænkpres. Og ja, vi kører et rep system, der er 10, 8, 6, 4. Vil du bekræfte, Daniel? Ja. Ja, okay, sorry. Ja. 10, 8, 6, 4. Ja, er der mere, du? Daniel, han er sjovt nok stærkere end mig den her også. Altså, du har valgt alle øvelser, hvor du er stærkest. Okay? Så det er altså ikke nemt. Jeg har researchet dig på forhånd, ja. Så tænkte jeg, hvor skal han have? Det kræver ikke meget research. Jeg er stærkere i alt. Det er ikke sådan, at du tænker, PDB han kommer hele vejen fra Jylland, vi giver ham lige en god tur. Excellent. Det sagde ikke blandt. Vi knapper bare hele vejen op. To. Tre. Let's go. Fire. Fem. Godt det der. Kvalitet her. 6. Kom nu. 7. Bliv ved. Kom nu. Det er fucking godt det der. 8. 9 og sidste. Luft ind. Hold kvaliteten høj. Smukt. 7. Sidste. Kom. Ja. Der kaster du bare 130 kilo ind mod mine nosser. Fuld skrald, jo. Jeg står der. Take it! 4. 5. Let's go. Kom nu. 6. Jeg er færdig. Fint. Du kan godt se det. Okay. Ja. Oh shit, mand. Mine boobs. Kan du mærke det i boobsen? Ja. Kan du komme på? Helt sygt. 4. Fuck, mand, jeg er bare bange. Hver gang, altså. Jeg når bare lige at kigge over. Og så se, den kommer lige over, ikke? Fordi jeg er bange for to ting. Et, at den destruerer mine forplantningsorganer. To, at du ikke får noget at knække. Jeg har gjort det. Ja. Det er så dårligt en vane. Jeg har gjort det så mange gange, at jeg bare nu smider den bare. Ja. Og Morten har også lært dem, og det er faktisk meget en dårlig vane. Ja. En, ja, nemlig. Igen. 100% i hver rep. To. Tre. En mere. Og du bliver bare fucking ved. Du holder spændet. Bliv ved. Yes. Nemlig. Godt det der. Det var virkelig godt. Vi har lavet de 4 main øvelser. Nu kommer vi til The Fluff. Så i dag der har vi side raises. Vi skal lige bygge lidt sideskulder.
Og vi har triceps push downs, så det er simpelthen bare de sidste to. Vi mangler noget triceps, og så skal vi lige pushe lidt på skuldrene. Mm. Rep scheme 20, 16, 12, 8 på begge to. Vi kører yoga og go. Vi holder ingen pauser, før vi er helt færdige. Ja. Det er til at forstå. Så nu har vi givet så mange cues på resten af øvelserne, ud over, hvad kan man sige, vores sumo-dødløft. Men fuld af pressen, så for at løbe ryk stabil, så stille. Full range of motion. Close grip bench press, skulderbladene samlet. Ryste højt. Full range of motion. Side raises, full range of motion. Triceps push down, full range of motion. Det er godt huske det ud, ikke? Side raises, undgå at bruge trapsene, hvis I kan. Triceps, hold jeres overarm stille. Fint. Det var sgu fint. Vi ses, tak for dag. Det var det, mand. Kæmpe fornøjelse, mand. Hold kæft, hvor er du svedig. Jeg er helt kæmpe. Dejligt. Prøver dig. I lige måde. Det var sgu klasse. Et kæmpe fornøjelse for lov at lave noget af det, du laver for tiden. Som er noget uorthodox for mange andre, tror jeg. Det tror jeg også, helt sikkert. Ja, men som virkelig, altså det læner sig op af det, som vi nævnte med de her 3DMJ-drenge der. Ja, så er det opdelt full body egentlig næsten. Ja. Det er spændende at se, hvad du kan, om du, ja, kan, få, noget, om du kan få mere muskelmasse på det. Kan du kan noget. Shit, mand. Dine knogler, de kæmper. Fedt, jeg må være med. Ja. Ja. Og jeg tak til Thor for fanden. Jeg har lov til at filme i Norse Performance. Ja. Super fedt. Masser af god energi og fungerer godt at filme, synes jeg. Ja, det synes jeg også. Og du kan lige gå ned og styre musikken og ting og så. Ja, præcis. Vi skal tage af for nu, fordi vi har en færge, der sejler om 2 timer. En master, der kan ikke køre over 110. Så jeg er dårlig til matematik, men det bliver spændende. Der skal være sol i ryggen og medvind. Men hvad de skal huske, Anders? De skal huske at subscribe, Peter. Subscribe, det er det vigtigste. Det er det, jeg lever af. Det er det, der gør min dopamin, den lige. Den gør, jeg bliver ved. Du skal subscribe. Subscribe, for fanden. Like det, hvis I har lyst til det. Skriv en lille kommentar hernede, hvad I synes om mig og Daniels lille video her. Skal vi lave en til på et tidspunkt? Skal vi lave sammen med nogle andre måske? Hint Ibsen, hint Morten. I don't know. Takkens. Sky's the limit. Skal jeg stille lidt? Mate, kæmpe fornøjelse. Jeg tager lige sveder. Jeg tager lige krav, mand. Hvor fanden kan vi finde Daniel? Nå ja. Prøv at høre. Nej. Anders, det er fuldstændig lige meget. Jeg har 11.400 følgere. De følger alle sammen Daniel i forvejen. Nej, Daniel Risgaard. Hvis ikke andet, ja. Daniel Risgaard på Instagram. Ja, sveder lige herned. Min hjemmeside er faktisk under opbygning lige nu. Så jeg har ikke engang hjemmeside lige nu, men I kan skrive mig en mail på kontakt@renfitness.dk, som en virksomhed. Når til. Stærkt. Må vi godt gå nu? Fedt, mand.